velkommen til min YouTube-kanal igen. Som sagt, så har jeg lavet en video, hvor jeg skal lave udfordringer, og jeg har sagt, at I skulle huske at skrive nogen ned i kommentarerne. Det sidder ikke det. Jeg har læst nogen op, men desværre der kommer ikke nogen på skærmen. Den første, det var fra en, der hedder nu Emma, og hun skrev, at jeg skulle prøve at lave en salto græsset. Ej, det skal vi ikke. Jeg vil gerne prøve. Okay. Jeg skal jo altid prøve. Det her bliver altså min egen salto. Jeg laver kolbe. Undskyld, Emma. Den, Var det egentlig Emma lige, eller hvad var det? du sagde Emma. Nej. Den anden, det var Victoria. Victoria, hun skrev, vi skulle lave stå på hænder på græsset eller på fliser. Ja. Det kan jeg godt. Så det er min kusines tur nu. Så lige så den der. Prøv lige igen. Det var bare en træner. Vi har ikke øvet det så meget til gymnastik. Woohoo! Den anden, der var en dreng, der hedder Anton, han skrev. Der er en dreng, der hedder Anton. Han skrev, at jeg skal råbe subscribe til min YouTube-kanal. Hvad skrev han? At jeg skulle råbe på et eller andet sted, at jeg skulle råbe subscribe på min YouTube-kanal. Subscribe på min YouTube-kanal! Det var nok pinligt. Så har jeg råbt det. Nu er det min kusines tur. Og det var en, der hed, hvad hedder den? Lille? Nej, det var en dreng. Nå, var det? Ja. Han hed, jeg tror det var Adrian. Mm. Jeg kan ikke huske, hvad. Jo, det var Adrian. Han skrev, at jeg skulle synge et sted henne. Og det må ikke være en, hun selv har fundet på. Nej. Det skal være en rigtig sang, som hun overhovedet ikke må lave om på. Kan jeg gå lige? Der er hård. I'm a Barbie girl. Okay. I'm a Barbie girl. Stop! Du er allerede dårlig forvejen. I'm a Barbie girl. And a Barbie girl. Okay. Vi går videre. Det er en pige, der hedder... Det er en, der hedder Elinor, og det er ikke Elinor. Det er Elinor. Hun har skrevet, at jeg også skal prøve at stå på hende. Nu skal se, hvor dårlig jeg er. Skal jeg holde den alligevel? Den står perfekt der. Kom nu. Jeg må også gøre det. Igen. Ej, det var faktisk fint. Okay. Nej, det ligner den lige. Lad os gå videre. Okay, ja. Det her, det er til os begge to. Hun hed... Nej, var det en dreng eller var det en pige? Det var en dreng. Det var søskende. Nå ja, det var... Pigen, hun hed Ellie, og storbroren, han hed Elliot. Så det var sådan lige... Sådan, ja. Begge to E. De skrev, at... Ja, det er lige mig. De skrev hvad? De skrev, at vi skal prøve at lade verdens grimmeste ansigt på YouTube. Okay. Det er en til dig nu. Det er en pige, der hedder Victoria igen. Var det Clara? Det var Clara. Nej, det er Clara hos mig. Nej. Nå. Det var Victoria. Nå. Hun skrev 2 børn. Nej, det var en anden Victoria, der skrev. Nå. Okay, Clara. Der er en pige, der hedder Clara, der skrev til min kusine her. Og hun har skrevet, at vi skal prøve, at hun skal prøve at spise det her stykke græs. Nej, jeg gider ikke have grønt og rødt. Hun skal prøve at spise græs.
Ja, hvis jeg ikke gør det, så skal han bestemme en challenge. Ja. Så vi skal først lige se, om du gør det. Skal jeg tage en lille bid så? 1, 2, 3. Hun siger, han i munden 10 sekunder. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Du må gerne sætte den nu. Hvor er den? Okay. Jeg er klar, ven. Okay. Jeg er 8, hun er 9 år. Hun går i 3. Jeg går i 2. Okay. Vi begge to går på Birkhoved. Hun går i A, Nej, du må jeg ikke går i sige B. Okay. Jeg bor på... Nej, jeg går på vingerne. Okay. Hun har sagt, at vi skulle... Victoria, hun har skrevet, at jeg... Og nu er det mig, man skal lave en mærmel. Nej, det vil jeg. Men det, så må du have sagt, det var omvendt. Okay, så gør vi begge to altså. Men så skal jeg altså starte. Altså, I må gerne ret på min mærmel, og det var fordi... Det fucking... Wow! Lang tid siden, lad den mærmel. Nej, det er for sent mig. Ja, hun er meget flot, var. Der er en, der hedder Willem. Nej, nu er vi færdige. Nej, der er lige en til, som der til os begge to. Så der er en dreng, der hedder Willem. Han har skrevet, at mig og Marty skal synge om Barbie Girl. Og på den her bakke. Og vi er i en børnehave. I'm a Barbie Girl. Tak fordi I så med. Hej!